Man kan bare høre folk. Hvorfor har jeg ikke en iPhone her? Nå du! Vokskarl. Alle sammen bare. Ja. Det er nu, Niels skal være stolt. Prøv Niels. Niels, han tager det nu. Hvad får lige dreng? Tobi, har du lige taget det i mit hjemme? Ja. Nej, men bare hør det. Nielsen sidder og tænker over, at han skal tage det i et eller andet hjørne. Her kan den til pide. Ja. Ja, og det flabede sådan så bare. Vi kører 10. Så kommer jeg hjem til maden. Den er snart 5. Psycho-X. Nej. Jeg fik det. Hvad fuck er det? Et eller andet. Ej, hvad sygt. Det er ikke en tus. Det er sådan noget, det er sådan noget wax. Sådan noget specielt noget. Ej, hvor er det sygt. Så kan man lige noget flydende wax. Ellers er det bare flydende sæbe. Ja. Eller sådan noget. Flyder man altså også sygt på. Bare sæbe. Altså ikke sådan noget flydende, men... Ja. Og har sådan noget. Ja. Eller, Men det går af, når man har grindet 4 gange. Det er det, jeg tror, det her er godt, det der. Ja, det ser sådan ud. Jeg tror, han skal da begge lidt til sidst. En dame, ikke? Det er sådan en trailer, ikke? Jeg tror ikke, det var en, han er 12 nu. Hvad? Ja, hvad? Sig nu. Ja, han var 12 år, så han forstod en fod. Tårn på hele. Det er Niels. Det var godt, det er Niels, han sidder lige derovre. Tror du? Ja. Jeg ved ikke, hvem det var. Jeg sov hjemme hos ham i dag. Eller i går til i dag. Jeg tror, jeg har det. Jeg tror, det der wax er godt. Fuck, mand. Du kan ikke tage den. Så kommer også en... Du kan ikke tage det Danmark. Jo. Ja. Det kunne jo godt være det. Jeg vil godt tage den. De 5-6 år eller sådan noget. Niels han sidder der og bliver åbnet. De startede sgu da, siden de var ældre, ikke? Mindre end De er også. Nej, er de ikke 10? Ej, de er oppe i 16-17, tror jeg. Nej, ikke de der. De er nok 20. Ja. I don't know. Jeg har godt Uku, han er 17 eller sådan noget. Jeg ved ikke. Jeg har alles livshistorie. Jakob nu? Ja. Det er også godt. Og Brandon James. Brandon James og Jakob Hus. Og han står bare fast. Ja, det er sådan, han sidder fast. Ja. De er professionelle. Brug det der seje flyvende noget. Det er værre i sej. Og hvor så mange der sidder. Nej, der er ikke meget. Her så er man sådan den der. Så kommer der sådan en lille dreng på racer. Ja. Ej, det er så sygt nemt ud. Fuck, jeg tror jeg. Det når jeg nej, det tror jeg ikke. Okay, hvem vil gerne fire? Gabbe, og så de firecrack. Det skulle det bare. Det skulle jeg fandme ikke. Lader bare på ryggen. Alle kan blive så gode. Ja, hvis de bare har først. Det tager også langt. Var det Switch? Ja. Så sådan noget. Man, små børn, ikke børn. Det gør vores sgu også. Alle løbehuske skulle vi på toget.
Det er varmt. Ja. Der skal være gad sådan en Og jeg er der. sort. Ja, præcis. Der skal være gad til at Og du har de her tykke. Fuck that shit. Men jeg sidder alligevel. Hallo! Sebastian, jeg går lige op i bilen. Der er noget fucking varmt på Teddy!